2 måneder siden, der kunne Flatpay gå live med informationen om, at de nu kunne kalde sig unicorns. Altså at de har fået en evaluering på over 1 milliard US dollars. Og ikke nok med, at det er dansk erhvervshistorie, at en virksomhed på så kort tid har opnået sådan en status, jamen så gjorde de også noget sindssygt smart. De brugte den her information til at gaine en masse værdi på LinkedIn. Fordi for 2 måneder siden, der kunne jeg, ligesom mange af jer, se både Sander og Rasmus og resten af teamet for Flatpay offentliggøre den her information om, at de jo nu var evalueret til over 1 milliard, og derfor kunne kalde sig unicorns. Og det, de vandt på det, var en masse engagement, impressions og sindssygt meget værdi på LinkedIn. I den her video, der vil jeg gennemgå både Rasmus og Sanders profiler selvfølgelig, og kigge lidt på, hvordan deres profiler er struktureret. Kunne de optimere den lidt bitte smule, så de kunne ride den her bølge på en lidt bedre måde. Og selvfølgelig også kigge på deres opslag, og hvordan de bruger building in public og founder-historie til virkelig at skabe engagement og impressions. Lad os prøve at hoppe ind på LinkedIn og se, hvad der sker derinde. Nu er vi gået ind på deres firmaprofil, som I kan se, og det er jo Flatpays firmaprofil med 16.000 følgere og mellem 200 til 500 medarbejdere ansat. Det er ikke helt rigtigt. Den her information er noget, du selv skal ind og indstille, og det er faktisk, der er langt flere mennesker. Jeg tror, de er 1.500 mennesker og 800 registreret her på LinkedIn. Så det er noget, de lige skal gå ind og ændre, fordi det her det er en rimelig fed information. De skal selvfølgelig op i det høje luftlag, hvis de kan. Så det er en lille note til deres firmaprofil. En anden ting er, at hvis man går ind på deres indlæg, så er det første, man ser selvfølgelig, at Flatpay har videredelt Sander, som er deres CEO, at information for 2 måneder siden, at de var blevet unicorns. Og det er meget fint, og det er sådan set også en strategi, jeg vil anbefale alle, der sidder med en virksomhedsprofil, der gerne vil se noget growth. Det er at tage ens CEO og videredele deres opslag, og ikke omvendt. Ikke lave virksomhedsopslag og så videredele på din egen personlige profil, fordi en personlig profil får langt mere reach, end en firmaprofil gør, så at gøre det omvendt giver dig mellem 2 og 3 gange så meget impressions og engagements. Det er jo selvfølgelig en fingerregel, som jeg har lavet, men det er noget, som vi anbefaler alle vores kunder at gøre for os selv, og virkelig kan se, at tallene er anderledes. Så hvis vi prøver at scrolle ned, så kan vi faktisk se, at på deres firmaside, så har de 3 opslag live, som jeg kan se her. Den første er selvfølgelig kampagnen med revisorkort fra Klovn. Jeg synes var totalt klasse. Så har de noget andet, noget med noget, jeg tror det måske er en, hvad er det? Det er et event, som de jo selvfølgelig går live med, og så selvfølgelig informationen om, at de er blevet unicorns. Og selvfølgelig skal de have mere gang i deres firmaprofil, for det er det totalt oplagt, når du har 16.000 følgere og en virksomhed som Flatpay, at man begynder at gå mere live. Eksempelvis informationen om, at de har et event som det hernede, det vil jeg jo begynde at bruge deres firmaprofil til i langt højere grad. Men selvfølgelig også fortsætte med at dele både opslag for Sander og for Rasmus. Og apropos Sander og Rasmus, fordi nu er der ikke så meget tilbage på deres firmaprofil for mig at tale om, så lad os prøve at dykke lidt ned i deres profiler. Her ser vi Sanders Janka Jensens profil, som jo er CEO og founder af Flatpay. Og hvis vi starter med at gennemgå hans profil, det vil jeg prøve at gøre lynhurtigt, så kan vi jo i toppen her se 3 elementer, som jeg altid tager et kig på. Og det er deres coverbillede, profilbillede og headline. Og hvis vi kigger på hans coverbillede, så kan vi jo se, at der står Flatpay. Og som udgangspunkt, så vil jeg jo altid sige, at du skal bruge dit coverbillede til virkelig altså det er prime real estate, så du skal udnytte det til det bedste. For Sanders vedkommende, så tror jeg, at vi alle sammen på nuværende tidspunkt godt ved, hvad Flatpay er, og ved, hvad de står for, og hvad de laver. Så for hans vedkommende, så er det faktisk nok bare at skrive Flatpay, vil jeg sige. Han passer lige igennem her, fordi at der er så meget brandværdi i Flatpay på nuværende tidspunkt, at han sådan set bare kan sige det, og så er der nok social proof i det i sig selv. Så jeg synes faktisk, det er et ret clean og ret godt coverbillede, som jeg ikke vil gøre så meget med i hans sko. Så er vi kommet til Sanders profilbillede, som jeg godt tænker, man kunne skrue lidt på. Fordi det vi kan se her er jo selvfølgelig en mand, der smiler. Tilsyneladende, hvis vi åbner det op, så kan vi se, yes, det er en mand, der smiler. Det ville jeg selv gøre, hvis jeg havde bygget en virksomhed, som han havde. Men hvis vi lukker det ned igen, så kan vi se her, at det faktisk er ret svært at se hans ansigt. Og det er typisk en fejl, jeg ser for rigtig mange profiler her på LinkedIn, og specielt også for CEOs og founders, og det er, at de tager et billede, hvor at man kan se hele deres krop. Det er meget fint, at man kan se hele deres krop, men det vil altså være meget federe, hvis man kan se deres ansigt, fordi så kan man begynde at associere deres ansigt med Flatpay og med deres position og alle de der ting, og mennesker køber af mennesker nu om dagen, og mennesker køber ikke af virksomheder. Så derfor er det bare sindssygt vigtigt, at vi bruger hans ansigt, og vi får det frem. Så jeg synes faktisk, at jeg kan faktisk godt lide viben og stilen i det her billede. Det er sådan lidt 60'er-agtigt på en eller anden måde, uden at vide noget om arkitektur. Det må I lige rette mig på. Så synes jeg faktisk, det er et rigtig fedt profilbillede. Jeg vil simpelthen bare få hans ansigt helt op med et stort smil på læben, som han jo gør på det her billede, sådan så vi kan genkende hans ansigt. Fordi når du laver opslag, kommentarer og bliver fundet i søgninger, jamen så er hans billede super småt, og så er det bare super vigtigt, at man kan se hans ansigt med det samme og se, hvem det er. Så det er lidt feedback på hans profilbillede, og så er der selvfølgelig hans headline, som er super fin.
Det er egentlig det samme som hans coverbillede, jeg vil sige her, fordi så snart man siger CEO og founder af FlatPay, jamen så ved man, hvad man har talt om, fordi der er så stor brandværdi i FlatPay. Så det her, det er faktisk rigtig fint. Alternativt kunne han jo skrive lidt information omkring, at det er et POS-system, og så videre, og så videre. Men fordi FlatPay er så kendt, så behøver han det faktisk ikke. En lille sidenote til Sanders profil, det er, at han både har FlatPay stående og Copenhagen Business School her. Jeg synes selv, at det er meget fint, at han har gået på Copenhagen Business School. Det har jeg selv, så skud til Sander. Men jeg synes egentlig, at FlatPay er nok for hans profil til ligesom at stå ud. Så jeg vil sådan set prøve at gå ind og fjerne Copenhagen Business School. Og det kan jeg lige prøve at vise, hvordan, fordi hvis vi prøver at åbne min profil op her, så kan vi se, at jeg faktisk kun har stående Clio, og det er fordi, at du kan gå ind her under den her blyant på din profil, så kan du åbne den her op, og så kan du scrolle ned til din skole, og så kan du have den her knap, hvor der står vis skole i intro, og der kan man altså klikke den af og på. Og der har jeg altså valgt at klikke den af, fordi det er altså ikke en information, jeg har lyst til at dele. Jeg synes, at det er federe bare at dele, at jeg arbejder for Clio. Så det er en lille information og en lille tip til Sander, hvis han vil have sin profil en lille bitte smule mere neat. Så går vi ned, og vi kan se, at han ikke har nogen about section. Måske vil jeg lige tilføje en about section, fordi about section er her, hvor han kan give lidt ekstra til de nørder, der kommer ind på hans profil. Og med de udsigter, han har med FlatPay som virksomhed, så vil jeg faktisk gå ind og så skrive en lille titel her. Lidt om hans historie, måske hvordan de startede for 3 år siden. Og ja, lidt om hans founder-historie. Det tror jeg sådan, at vi vil udnytte her. Men som udgangspunkt er det sådan set fint, den ikke er der. Jeg tror bare for nørderne, så vil jeg simpelthen bare skrive en about section. Lidt omkring historien. Og så kommer vi selvfølgelig til hans opslag. Fordi der kan vi jo for 2 måneder siden se, at han jo selvfølgelig gik live med informationen om, at FlatPay nu var blevet unicorns. Og det kan vi jo se gik totalt viralt. Før vi kigger på Rasmus' opslag, og så det vil vi rigtig gerne, tro mig, det vil vi, så tænker jeg bare lige at tage Rasmus' profil også, og bare lige løbe den igennem, fordi den ser en lille bitte smule lignende ud, som Sanders gør, og der har han lidt af en coverbillede. Jeg synes faktisk, at det her coverbillede er lidt bedre end Sanders, fordi der kan man faktisk se, at der er noget kvalitet i forhold til, at der er taget et billede, og man kan se deres løsning, og der er deres logo herinde. Og det synes jeg faktisk, med jeres brandværdi, så vil jeg faktisk sige, at det her faktisk var et sindssygt godt billede. Jeg kan i hvert fald godt lide æstetikken bag det her billede, så hvis jeg skulle vælge mellem Sander og Rasmus' coverbillede, så synes jeg faktisk, at Rasmus' er det bedste her. Så kigger vi lidt på hans profilbillede, og her der kommer vi lidt tættere på Rasmus, men jeg vil sige det samme, som jeg vil sige til Sander, det er at få jeres ansigt lidt tættere på, fordi så kan man genkende jeres ansigt, og det er bare super vigtigt, når I jo begge to er founders, og I har stillinger som CMO og CEOs, at man får jeres ansigt lidt tættere på. Det vil simpelthen være en kæmpe game changer her. Så er hans headline jo lidt ligesom Sanders, super god, der bliver jo sikkert tilføjes noget her, og så selvfølgelig det samme med Copenhagen Business School. Det kan være, at Sander og Rasmus mødte hinanden på CBS. Det kan jo være en historie til fremtiden, kan man sige, at dykke lidt ned i det, men jeg vil sådan set også fjerne den her. Så kan vi se på Rasmus' profil, at han nu faktisk har skrevet en lille about section. I'm a simple salesman with a great passion for growing companies and delivering high value for customers. I believe in measurable and honest marketing, to the point USPs and super focused execution. I was rewarded Talent 100 in 2015 by Berlingske Business. Yes, for Simon Lino. Det var meget sejt, at han sådan set kan sige, at han har lavet noget andet før FlatPay og sådan nogle ting. Det er også et social proof, kan man sige. I 2022 founded han FlatPay, Danmarks fastest unicorn ever, where I'm currently CMO. I have practical experience. Jeg synes jo, den er sindssygt fed. Der får han både flexet lidt muskler om, hvad han har lavet førhen, og sagt, ligesom fortalt om sin founder-historie, men også fået flexet lidt muskler om, at det er den hurtigste danske unicorn nogensinde. Og det samme vil jeg sådan set gøre for Sander. Og før vi dykker ned i Rasmus' content, så tænker jeg bare lige at dykke igennem Sanders content, fordi han gik jo live, og det var det opslag, jeg så for 2 måneder siden, da FlatPay kom til markedet med den information om, at de blev unicorns. Og det, som vi kan se her, er jo selvfølgelig, at han skrev et opslag. Hvis vi lige prøver at åbne opslagene her, så kan vi lige scrolle ned, fordi han laver ikke så mange opslag. Det er en lille note. Så kan vi prøve at åbne den op her. FlatPay is officially the next and fastest unicorn out of Denmark. Today we announced that we raised 170 million USD at a valuation of this. Yes. Og det er jo bare et perfekt opslag, det her. A huge thanks to our plus 60,000 customers, 1,500 FlatPayers, and all of our friends and families who have supported us from the very beginning. We look forward to 10xing the business over the next 3 years. Og det er jo en sindssygt fed ambition at have. Altså at blive unicorn på 3 år, og så vil man gerne 10x den på 3 år igen. Det synes jeg bare er en kæmpe stor fed ambition at have i et land som Danmark, hvor jantelov bare er totalt prevalent, ikke? Men hvis vi kigger lidt på opslaget, så har de jo lavet en lille video, og den er sådan tilpas janky, synes jeg faktisk, at det er rimelig sjovt, ikke? Det ser jo rimelig hjemmelavet ud det her, på en rigtig fed måde.
Hvis man ser videoen, Only 3.5 years ago, we started with an idea. Så kommer der lidt information omkring deres founder-historie som ting. Det synes jeg faktisk er en super fed måde at gøre det på. Det eneste, han skal tænke lidt over, det er, at når man laver en video, så får man lidt lavere reach og lidt færre impressions. Så det er det eneste, jeg vil sige til ham her, kunne være et problem. Men som udgangspunkt, så har han nu fået over 3.000 likes, 500 kommentarer, 150 genopslag. Så må ikke, at det her opslag har fået mellem, mit gæt er 300.000 og 2 millioner impressions. Det kan være lidt svært ud fra likes og engagement selvfølgelig at sige de ting. Og det er kun Sander, der kan se det her for sig selv. Men det må han måske lige optage mig os ned i comment section omkring, hvor mange impressions det her opslag har fået. Jeg er sikker på, at det har fået sindssygt gode engagements. Men det her det er bare et klasseopslag på, hvor du bruger nogle tal, en offentliggørelse og en historie, som bare er sindssygt fed til din egen vindingsfordel. Fordi jeg er sikker på, at Sander har oplevet sindssygt meget, ikke modvind, medvind, da han lavede det her opslag. Og det er jo sådan nogle der ting, man skal bruge opslag på LinkedIn til at fortælle founder-historien og fortælle Building in Public. Så det er bare en af de opslag, vi så for Sander her for 2 måneder siden, da det gik live den her information. Og efterfølgende, så har han jo selvfølgelig lavet nogle opslag. 1 million euro in new added ARR in one day. Fuldstændig sindssygt tal. Og her gør han jo faktisk noget, som jeg synes kunne være ret sjovt lige at tale om i et opslag, og det er jo for det første opslaget sindssygt småt og concise. Men når du har en information, som den her information, han deler her, jamen så kan du simpelthen komme afsted med det. Du kan skrive en så kort information her, fordi at selve tallet er impressive enough til ligesom at stand on its own, kan man sige. Så her behøver han ikke noget fancy billede. Han skal bare have en sindssygt god hook, som jo er at tilføje et tal, og det er en rigtig god regel til alle jer derude, der struggler lidt med at skrive hooks. Specielt hvis I vil skrive noget om founder-historie eller Building in Public, så brug nogle tal i jeres hooks, altså de første 3 linjer af jeres opslag, fordi det er bare sindssygt nemt, når du doomscroller igennem LinkedIn, og så bliver fanget af nogle tal, fordi det er meget nemt at læse, og det er meget hurtigt at opfange, og meget nemt at forstå. Så det er et tip derude, hvis I struggler med at skrive nogle headlines. Prøv at bruge nogle tal, som du har i din virksomhed. Du har fået din første kunde, skriv det som en headline. Du har omsat for over 1 million i år, skriv det som en headline. Vi har positive resultater, nu blevet gazelle, skriv det som headline. Brug tal som headline, det er i hvert fald altid en rigtig god idé, og genererer typisk rigtig god reach og rigtig god engagement. Så det er et lille tip herfra. Og så har han jo her, kan man sige, allerede, synes jeg, Sander, dit profilbillede. Brug nu det her billede til dit profilbillede, Sander. Det her det er et klassebillede af dig. Det er meget tættere på, og som du kan se, så er der 1300 mennesker, der har liket og kommenteret på det her opslag. Så det synes jeg klart er Sanders profilbillede lige her. 2025 has been an insane year for FlatPay, the best ever. First, we quadrupled our ARR from 35 millioner til 135, og det er jo et sindssygt fedt opslag også det her. Han bruger en lille listeformatet her til at liste nogle forskellige ting op, og han skriver, at det har været det bedste år for FlatPay. Og jeg synes jo, at dem her kunne han lave i tonsvis, fordi jeg er sikker på, at Sander og FlatPay og Rasmus har vanvittige historier, og de slår sikkert rekorder hver dag. Så det her det er bare et klassisk eksempel på at udnytte de milepæle, du når i din virksomhed. Og det behøver sikkert være så store milepæle her. Det kan lige så godt være, som sagt før, din første customer, din første medarbejder, din første million, din første månedsløn. Der er så mange gode historier i alle danske virksomheder. Og du kan altså gøre præcis det samme som Sander her, ved at lave sådan nogle her lister, og ligesom bare dele dine egne udfordringer. Og jeg synes bare, og vindinger selvfølgelig, og det synes jeg bare, han gør sindssygt godt her. Så det er en god note og et godt format til et opslag, det som han gør lige her. Og der tilføjer han bare et billede af sig selv, som jeg synes er klasse. Og igen vil jeg understrege, det her det er Sanders nye profilbillede. Det synes jeg i hvert fald. Nå, så er vi i hvert fald kommet lidt igennem nogle af de opslag, han har lavet for nyligt. Men en af de ting, som jeg selvfølgelig gerne vil kritisere Sander en lille bitte smule for, fordi nu har han fået en rigtig meget ros, det er selvfølgelig, at han for 2 måneder siden kom med information om, at han er blevet unicorn, har lavet 1, 2, 3, 4, 5 opslag. Han har lavet 5 opslag på 60 dage, og det synes jeg er alt for lidt. Med den information, han har, og den historie, han har af FlatPay, og alle de vanvittige ting, de laver, så skal han lave minimum 2 opslag i ugen. Det skal han bare. Han viser så meget engagement og så mange impressions, at I tror, det er løgn. Så jeg synes faktisk bare, at det er sindssygt ærgerligt, at jeg kan se nogle flere opslag. Jeg vil gerne høre noget mere om FlatPay. Så for fanden, Sander, lad os nu høre noget mere fra virksomheden. Der er dog en lille caveat her, fordi jeg er sikker på, at Sander her jo med sådan en type virksomhed har sindssygt travlt. Så jeg kan godt forstå, hvis han ikke lige har tid til at lave de her opslag. Og der vil jeg jo selvfølgelig plukke min egen lille virksomhed Clio, hvor vi hjælper founders og CEOs med netop det her, til dem, der ikke har tid med at gå viralt på LinkedIn, skabe en masse værdi, både for public leadership, employer branding og en masse salg i dåsen. Jamen, hvis man ikke har tid til det som CEO og founder, så forstår vi det godt.
Det er sådan, vores kunder har det, og det er sådan, vi selv har det. Og det er derfor, vi hjælper. Så Sander, hvis du skal bruge noget hjælp med LinkedIn, så vil vi gerne komme ind og hjælpe dig lidt. Og det kan også bare være, at han snakker om, hvordan du kan optimere din profil, og selvfølgelig også bare lægge en strategi. Jeg er sikker på, at du har en masse marketing muskler i Flatpay til at måske løfte den her opgave lidt for dig. Så det er en lille kritik, vil jeg sige, og selvfølgelig kærlig kritik, fordi jeg synes, Sander og historien om Flatpay er sindssygt god. Jeg synes bare, han skal dele det mere, og det er minimum 2 opslag i ugen, og det er altså helst 3 eller 4 eller 5. Det var lidt om Sanders profil. Nu synes jeg, jeg har talt nok om det, og man kunne sådan set godt gå lidt ned i, hvordan han har lavet sin profil, fordi før han gik live med den her information omkring, at de er blevet unicorns, så har Sander altså virkelig kælet for LinkedIn og brugt rigtig meget tid og energi på at dele alle de vilde historier, fordi før man bliver unicorn, så har du alle mulige andre vilde tal, som man selvfølgelig har delt på LinkedIn, og det synes jeg jo bare er fedt at se, og du kan blandt andet se her, at han har faktisk igennem tiden været meget bedre til at lægge opslag op. Så har han selvfølgelig delt lidt og så videre, men han har været rigtig, rigtig god til at dele. Jeg synes selvfølgelig bare, at han skal skrue op. Det er ikke det der med at lave et opslag hver anden uge. Det skal være 2 om ugen minimum. Og selvfølgelig i samme stil, som han har lavet før, fordi det virker. Det er bare noget, der virker for ham. Jeg vil sige, for mange af de her tekstbaserede opslag, som virker for ham, selvfølgelig fortsæt med det, der virker, men jeg vil sige, for Sanders tilfælde, prøv at teste med nogle flere billeder. Det er nogle af de ting, som vi ser for os selv i Clio, og for mange af vores kunder sådan set, at billeder virker bare sindssygt godt til at få impressions op og engagements op. Så prøv at gøre det. Så lad os prøve at gå ind på Rasmus' profil, fordi han har jo faktisk en lille smule. Han har allerede fået 10.000 følgere, og tillykke til Rasmus for at komme op på de 10.000 følgere. Jeg er sikker på, at det er en relativt lille milepæl i forhold til, hvad resten af virksomheden har gjort. Jeg synes, at det er rigtig fedt at se, at han har fået 10.000. Så hvis det betyder noget for dig, Rasmus, så har vi det i hvert fald der. Lad os prøve at gå ind på hans opslag, og så prøve at gå 2 måneder tilbage her og se, om han ikke har en lignende information om, at de er blevet unicorns. Det har de der. The PR team has been working on full speed these past 2 weeks, and for good reason, there's big news has been coming. Og det her, det er jo en lidt underspillet hook, kan man sige, i forhold til den, vi så for Sanders. Og det synes jeg er et meget godt eksempel på, hvordan man kan AB-teste den her information, fordi Rasmus og Sander har 2 profiler, der er sådan, jeg tror har lige stor reach, fordi de har relativt lige mange følgere, og det er altså kæmpe store positioner i den her virksomhed. Og for Rasmus' tilfælde, så kan vi jo bare se, at han altså har fået 600 likes, og det er intet at drille med, fordi det er sindssygt godt. Men havde han gjort lidt ligesom Sander har gjort, så har han nok fået lidt mere engagements, og det er altså at bruge de her informationer, den her nyhed, i selve hooken. I stedet for at gemme informationen til lige nedunder, som jeg tænkte, at den ville komme, jamen så skriv den i hooken, fordi tal er bare sindssygt gode i hooks, og det skal han også bare gøre her. Når det så er sagt, sindssygt godt opslag stadig. Han linker endda til Børsen, som mange prædiker om er super dårligt at gøre et link til en ekstern kilde, men i det her tilfælde kan vi altså se, at han har fået 600 likes. Og jeg synes jo bare, at Rasmus han burde gøre lidt ligesom Sander her, own den lidt mere, skrive det her i hooken, og så måske lave et billede op af sig selv, i stedet for til en artikel, hvor der er et billede af Sander. Men sindssygt godt opslag, og totalt oplagt. Og hvis vi så kigger lidt på samme stil, som da vi kiggede på Sanders profil, så kan vi se, at han har lavet, siden han gik live, den her information om, at det bliver unicorns, 1, 2 og 3 opslag. Og hvis jeg skal komme noget kritik af det selvfølgelig, så er det jo selvfølgelig, at han skal komme med mange flere opslag. Det kan selvfølgelig godt være, at lokummet brænder inde hos Flatpay, og der simpelthen bare ikke er tid både for Rasmus og for Sander. Ja, og det er jo, hvad det er, kan man sige. Det er jo, de har jo alle mulige andre ting at se til. Jeg synes bare, at det er rigtig ærgerligt ikke at se nogle flere opslag, fordi det er nu, de har informationen. Det er nu, de har, hvad kan man sige, at de kan ride på den her algoritmebølge, og det er nu, de har nyheden. Nyhedsværdien er sindssygt vigtig her. Så jeg vil selvfølgelig sige til Rasmus det samme, som jeg sagde til Sander. Lav nogle flere opslag. Det er totalt oplagt her. Hvis vi prøver at gå lidt tilbage i tiden til før han gik live med den her information om, at Flatpay var blevet unicorns, jamen så kan vi jo se, at han lavede nogle opslag her. Der videredelte han dog Martins opslag her. Og det synes jeg jo er meget fint at videredele andre folks opslag, men jeg har bare en meget stærk holdning til det, og det er, at hvis du videredeler andre folks opslag, så vil du få sindssygt lav reach i forhold til, hvis du har taget opslaget og skrevet det selv, selvfølgelig kommenteret de mennesker, som skulle kommenteres, og tag dem selvfølgelig, så kunne han få meget mere reach ud af det her opslag. Så i stedet for at dele, sådan set, bare lave det her opslag, tag teksten og tag et billede af det her og læg det ind, i stedet for at videredele Martin, som i øvrigt også har en rigtig fed virksomhed og så videre. Men gør det i stedet for, du får meget mere reach, og du gør faktisk Martin en meget større tjeneste ved at lave dit eget opslag, og så tag ham på det. Så det er et lille tip til alle der derude. Lad være med at reshare for meget. Selvfølgelig er det bedre end ingenting at reshare. Men hvis du har muligheden, så
Så tag et billede af det hernede, og så bare læg billedet op til teksten, så vil han have fået 3 gange så meget reach. Og så er han selvfølgelig også skrevet på dansk, så det er nok et danskrettet opslag, kan man sige. Og det skal man nok ikke tage så meget i. Men her der kan man selvfølgelig se, at han for 10 måneder siden har skrevet nogle opslag, og der var ret godt gang i den, kan man se. 11 måneder siden skrevet, videredeler lidt her, videredeler lidt der, et år siden. Ja, stadig super gode ting. Fordi for et år siden, der var det jo selvfølgelig ikke unicorns endnu, der gik det sikkert sindssygt godt for dem stadig. Og der er det faktisk ret fedt at se, at Rasmus eksempelvis for et års tid siden lavede sådan et her opslag, ikke? I'm excited to announce that Flatpay has been recognized as the second fastest growing startup in the Nordics by Sifted. This achievement wouldn't be possible without incredible effort. Og her der tager han jo bare nyhedsværdien, det kom før det faktum, at de blev unicorns, og brugte det til præcis det samme. Han gik ind og brugte den her founder-historie, den her nyhedsværdi og den her building a public effekt, der er, når du deler de milepæle, man når i sin virksomhed. Og det er simpelthen et råd ude til jer, alle founders og CEOs, og selvfølgelig også alle, der bare gerne vil blive bedre på LinkedIn. Del nu jeres virksomhedshistorie. Del de nyheder, som går live, og del de milepæle, I har. Fordi det er bare en sindssygt fed historie. I vil få sindssygt meget engagements og impressions. Og jeg ved godt, at det kan virke selvfedt i Danmark at dele de her historier, men lad os nu komme over den jantelov, og så lad os begynde at dele de her succeshistorier. Jeg vil i hvert fald være den første til at like de her ting, for jeg synes, det er det fedeste. Så det her, det var lidt en session omkring Flatpay selvfølgelig, og deres historie, hvor de for 2 måneder siden selvfølgelig gik viralt med den her information om, at de var blevet unicorns, og det er totalt oplagt, at de postede de her ting på LinkedIn og fik den engagement, som de jo fik. Men hvis der er nogle takeaways fra den her profile breakdown, som jeg har lavet i dag af Flatpay, Sander og Rasmus' profiler, så er det, at de skal poste noget mere. Det er altså super vigtigt, at når de har den her nyhedsværdi nu, at de rider på den her bølge og virkelig skaber sig nogle fede personal brands i deres founders. Fordi det, de kan bruge dem til i fremtiden, er uendeligt meget værd. Vi ser det i Clever, og vi ser det i Lunar. Der har de altså nogle profiler, som virkelig gør nogle vilde ting. Og det er altså både på public leadership fronten, det er på employer branding fronten, det er på generelt brand awareness fronten, og det er for deres eksisterende og nye kunder. Alle de her ting spiller ind for fremtiden af Flatpay, så jeg synes bare, at de skal da bare i gang med at lave nogle opslag. Det er det første, jeg vil sige, og det mest presserende. Og så er der selvfølgelig lidt med deres profilbilleder, som jeg synes var ret oplagte at få zoomet ind. Der kom vi også ind på, at Sander jo selvfølgelig har sit næste profilbillede lige her, synes jeg jo. Og så skal Sander måske overveje at tage Rasmus' coverbillede. Nu har han jo CMO og har måske lidt bedre flair for, hvad et godt coverbillede ser ud. Jeg synes i hvert fald, han ser lidt federe. Men som udgangspunkt, så har de nogle sindssygt fede profiler. Jeg vil sige, Sanders profil, den får med mangel på opslag 7 ud af 10. Hvis han lige får rettet profilbilledet og får flere opslag, så er den altså op på 9 eller 10 ud af 10. Sindssygt godt. Rasmus' den er på. Også på grund af mangel af opslag, synes jeg, at den er lige lidt bedre. 7,5 ud af 10 vil jeg give Rasmus' profil. Og så selvfølgelig deres firmaprofil, som mangler totalt opslag. Den vil jeg give 5 ud af 10. Der skal de have mange flere opslag, og de skal bare dele de opslag, som Sander og Rasmus de laver, fordi det er totalt oplagt. Det er altså den strategi, som både Clever og Lunar de bruger. De tager deres founders og deler deres opslag på deres firmaside, og det er altså sådan, man gør i 2026, når du skal øge følgertallet på ens firmaprofil. Jeg tror, det var det. Sindssygt fedt at gennemgå Flatpay, gennemgå Sander og Rasmus' profiler, og se, hvordan en ægte dansk unicorn altså tager sig på LinkedIn. Og jeg er sikker på, at det er super travlt, men når der igen er luft, så for fanden der, kom nu i gang med LinkedIn, lav nogle opslag, det er totalt oplagt for jer. Så kan det også godt være, at jeres ansatte vil begynde at poste noget mere. Men det var alt for den her video, og ses i det næste. Hej.